grejat en del med boendena. Nej, det är faktiskt inte. Ja, god morgon. Väldigt varmt och lätt. Ja, det var det. Det är inte bara jag som hade stor väska i alla fall. Nej, kanske snajt. Ja. Men har fått sig en smäll här eller? Ja, det har... Nej. De tar ju några drog på en hel dag. Nej. Fortsätter det här? Jag vet inte heller. Normandie, här kommer vi. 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 I dag, da posten gennem sprækken dumpede ind, samlede jeg den op, og jeg blev sur og tung i sind. Alle dem med ruder i, dem gad jeg ikke se, så de fik lov at vente lidt, jeg skide være med det. Hov, der er jo en med farver og skønne brune piger. Kom dog ned til solen, synes jeg bestemt de siger. Hvorfor gå og trækkes her med regn og sne og slud? Så tag og pak din kuffert nu og se at komme ud. Ja, Danmark er et yndigt land, og jeg er national. Men en gang imellem er jeg ved at blive gal. Og hvorfor skal vi ikke bare nyde hvert minut? Så vi tager ned til syden, ned til sol og billig sprut. Hurtigt fik vi pakket og fik nået vores mål. Og på flyveturen blev der tid at sige skål. Vi var med til grisefest, vi sejlede op ad åen. Og blev godt frityrestegte, nej, hvor var vi på. Danmark er et yndigt land, og jeg er national. Men en gang imellem er jeg ved at blive gal. Hvorfor skal vi ikke bare nyde hvert minut? Så vi tager ned til syden, ned til sol og billig.